Okay. Hej. Hej alle sammen, Tralxi her, og i dag skal vi spille noget Portal 2, så let's go! Og vi spiller multiplayer co-op, eller ikke multiplayer, men co-op. Okay, du skal igennem her. Okay. Okay, så vælg lige, tab. Nå, tryk skyd på den hvide væg der. Nej, den der, ja. Og så gå ud, den anden vej. Nej. Hallo. Tror jeg. Timon, mand. Okay, så er der en hvid væg lige der. Nå, vent lige, jeg glemte lige, hvordan fanden skal have, så kan man igennem. Nå, ja, okay, jo, okay. Hovse. Du skal lige gå ind igen, og så skal du gå på den der. Hold kæft, det går godt. Nå, du har allerede lavet den her. Nå, okay. Ja. Haha, du kan ikke komme igennem. Tak for lort. Okay, fuck det. Let's go. Okay. Hvordan fanden kan man så lang tid på den første? Ja. Det er sgu pinligt det alligevel. Ja, fordi du ikke kan se den lave procent. Let's go. Woo! Billedet klarer den. Det var kraftigt nemt. Jamen, jeg er en grimme. Du var en sej, hva'? Ja. Atlas han er altid den seje, og Peabody tror jeg han hedder. Hedder han ikke Peabody? Ja, det tror jeg, jo. Altså når der står ligesom planer der, hvad står der sådan nede i højre hjørne? Ja, der står... Ja, han hedder Peabody eller noget. Vi kommer til at lave mange, vi kommer sikkert til at lave en series af det her Portal 2. Så kommer jeg sikkert til at finde nogle nye maps hele tiden sådan der. Og spille noget co-op til vi er færdige med det. Hvad fanden? Nå, okay, du skal lige åbne. Okay, op. Nå. Så. Boom. Så gå igennem der. Nej, jeg kan se dig, jeg går igennem. Okay. Okay, hvad fanden? Okay, nej, vi skal trykke på alle sammen samtidig, der er timer på. Okay. Så skyd op på den hvide der, og så bare skud ind herned, så du er klar til at løbe ned igen, okay? Nej, kom her først. Okay. Er du klar? 3, 2, 1. Go. Damn! Kom nu. Sådan. Vi fik den. Okay, pyv. Hvad fanden? Nå, den skal der ikke. Er det min også? Det skal jeg. Vælg. Kom lige her. Okay. Kan du lige bukke dernede? Tryk på control. Okay. Venlig. Stå lige der, okay? Gay porn! Det der var varmt. Okay, fuck det. Vi skulle allerede komme til tredje, er vi? Er det anden? Nej, det er tredje. Eller fjerde. Ja, jeg sagde jo det hernede, mand. Hvor sagde du ikke det? Fordi den viste kun dig før. Fucking hund. Okay, sådan der. Tredje, okay. Så man skal stå på noget. Der er turrets, og man skal dræbe turrets, og der er en laser. Hvor der fanden er der turrets? Okay. Så... Ja, det her er det, man skal. Du ligner bare et turret, så... Okay, fint nok, jeg stopper. Ja. Au. Vil du have? Jeg er ved at dø. Nej. Kom så... Fucking dø, mand! Nej. Hvorfor kan... Okay, fint nok, jeg stopper. Hallo? Jeg vidste det lige nu. Vi går aldrig videre. Okay. Kom nu. Ja, en der. Jeg har brug for dig til at lægge en. Og ved du hvad? Fuck dig, mand. Nej.
Dø nu bare. Okay, lad mig, så dør jeg. My milkshake brings all the boys to the yard. Hvad fanden, kan du ikke dø, eller hvad? Nej. Gå nu ind i den laser og dø. Hvorfor er det ikke mig, What der the skal... fuck? Hvad? Hvor fanden gider du ikke dø? Det tager noget tid. Hold nu kæft, det har taget 1 time nu. Okay, det er lige meget. Kom nu, du hacker. Nej, men du skal sende på taget. Du hacker. Jeg ved hvad. Hipster! Woo! Nå, Okay, YOLO. det sagde du ikke. Okay, prøv at stoppe der. Nej! Det ligner egentlig dit fjes alligevel. Fuck dig. Det gør det. In real life. Okay. Skal vi så dræbe den eller hvad? Burn, motherfucker, burn! Hvad? Boom! Boom! Okay. Så nu skal jeg sikkert ramme her. Også. Oh shit. Mm. Oh fuck. Men hvad med skal vi? Ja, ikke noget, tror jeg. Jeg tror måske, at jeg skal... Nå, jeg ved det. Au. Flyt dig nu, mongol, mand. Okay, her. Så her. Ja, jeg dør over den der. Hvis jeg nu kan få den sigtet helt ind på. Nå, Det kan man sgu da ikke. der er en knap her, Brando. Nej, men det... Den lack of brain skills, man. Jeg tror måske, jeg er der. Okay, lad os prøve her. Okay, jeg sætter en der, og en der. Fuck dig, man. Okay, Og så skal du sende en portal op der, altså et eller andet sted, hvor fuck skal og boom! Fuck, hvor sødt! Vi tager den her med. Han er min eneste ven. Og det er ikke engang løgn. Kom nu! Nej! Hej. Kom nu, din fucking retarderede spast. Kommer du kraftedeme i gang? Du var sådan muskulær, ikke? Jeg var sådan tynd fucking lort. Ja, jeg er muscle man. Altså steroider. Hvad fuck laver du, mand? Jeg trykkede ikke engang på noget. Jo, du gjorde. Nej, Det er 100% det du gjorde det der. det gjorde jeg ikke. Gay porn. Han er mere. Okay. Er det her ikke den sidste World 1? Jo, det tror jeg faktisk. Du skal derind. Skal jeg derind? Ja. Men jeg kan ikke lide, hvordan hvor skal jeg stå der? Ja, okay, du skyder. Kom nu. Nej, fuck. Der. Øj, her. What the? Okay, Fuck, så fuck. gå over på den der. Ja. Sådan der. Jeg tror, jeg skal op igen. Nej, jeg tror bare, jeg skal gå på den her. Kom. Okay, sådan der. Ja. Jeg tror, jeg skal med, når den skal. Nej. Så bliver du trapped. Kom nu. Nej, ikke den der vej. Ikke den der vej. Oh, Derned. Her. Og så der. what the? Og så ned. Brando, jeg er ikke særlig sikker. Vent lige. Gå lige tilbage der. Ja. Nej, ikke der. Jeg er fucking blind eller hvad? Nej. Kom. Altså, what the? Jeg kan ikke huske, at man tager den op med. Kom nu. Okay. Ja. Det mener du? Det er ikke engang sjovt, det er ikke. Fuck, skal du lade Det skete ikke, det der. hele vejen igen. Ej, så kan du egentlig lære det alligevel. Hvad? Okay, kom. Skal jeg bare... Gå nu frem. Oh shit, skyld dig. Oh my Godt. Shit. Nå, pyr.
Fuck, du er mongol, mand. Det er helt ekstremt. Helt Jeg ekstremt. bottle. Fuck det her. Ved du hvad? Nej. Jeg elsker ikke at høre til Justin Bieber. Ups. Kom nu. Nej, hvad? Det er for tæt på, det der. Brænd nu op. Kan du komme ned? Gå. Fuck det her. Gå nu frem! Okay, sådan der. Og så sådan der. Fuck det. Nej, nu skal jeg gøre sådan der. Vent. Boom. What the? Det var brænd nu. Det er ikke sjovt. Ui, det var kom nu. Okay, ja. Og så A, ja. Hvad fanden? Kom nu. Sådan der. Brænd nu. Brænd! Ja, hvad sker der, mand? Smil på Stå den. stille. Ja, mand! Fuck dig! Kom nu, for helvede. Fuck, så lang tid, mand. Ved du hvad, jeg går ind nu, fordi du er fandme langsom, du er. Dræb mig. Okay. Sådan der. Så er Brandur inde. Bare lige over. I begge to er faktisk Trotsky. Kom nu. Da. Så op, mand. Lige siger, du prøver at dræbe mig. Så ned. Når du prøver at dræbe mig, hva'? Nej, faktisk ikke. Fuck dig, mand. Nej. Hvor gik jeg hen, hva'? Nej. Fuck, jeg kan se ham igen. Nej. I went into fantasy world. Fuck. Kan jeg dø? Jo, alle kan dø. Det tager bare mega lang tid. Okay, men jeg prøver at stille. Man skal bare se en væk, jeg skal nok gå ind i. Ej, det var fandme snart, tror jeg. Kom nu! Gå ind i hjørnet der. Okay, ja. Døj! Din fucking kælling, mand. Okay, jeg gider ikke mere, du Nej, kan. der var der. Så fucking skal den hen. Nå, heroppe. Sådan der. Lol. Du skal bare ramme en gang. Hvad fuck det Ja. her? Jeg gider ikke gå ind. Er det okay? Nej, så. Ja. Hvad fanden? Nu sådan noget. Hvor skal det altid tage så lang tid? Erik! Atlas er meget nice. Ja, Du ligner en dum. det skulle da ikke. Det var dig, der lavede for. Okay, vi skal skynde os. Okay, kom så. Hvad fanden? Jeg er zoomet ind. Okay, sådan. Okay, det her er rimelig nemt. Så cirka sådan her. Okay. Kan du lige skyde den? Så Ja. hopper jeg bare over. Hop. Nej! Jamen, jeg troede, du var gået igennem. Nu. Sådan. Hvad fanden? Ja. Nå. Hvad er du mongol? Eller lad mig hoppe. Du er virkelig bare så dum. Ja, ikke? Ja, du er virkelig ring. Kom så. Kom så, Trulxi nummer 2. Hvad laver du, mand? Prøv at dræbe mig, eller hvad? Ja. Prøv det, sgu. Skrid nu! Ja. Din hund. Woo! Okay, kom så. Nej, ikke endnu! Jo! Tror jeg, Okay, vil lade. vent lige til at lidt langt op. Du ser bare til. Okay. Nu. Og så skynder du dig. Skynd dig. Kom nu! Så hop. Smut! Nej, jeg kan ikke! Fuck, du er retarderet! Kom nu! Okay. Fuck, det tager lang tid, mand! Ja, jeg har sagt, at jeg er god form. Prøv nu. Okay. Nu, kom så! Sådan! Woo! Party i provinsen. Hvad fanden skal jeg her? Okay, her. Okay, så skal jeg bare Nej!
Mener du ikke? Nej. Okay, fint nok, gør det igen. Nu skal vi skrive noget. Nu ved du, hvad du skal gøre. Okay. Boom. Slap and racket ass toes. Kom så. Hurtigt. Du våger for at dø igen. Nej, jeg skal nok ikke dø. Så bliver vi den der lort. Jeg skal lige Okay, hvor skal du hen? Ja, du skal bare skyde derind, og så skal du op på den der mutter. Bare for den her til løfter. Og så bare slet den. Så går du bare herover. Skal vi ikke lege med? Jeg tror, jeg går i seng og græder i nat. Og så ligger jeg bare der. Vent lige. Læg dig lige ned. Eller... Ja, hvor du... Det kommer helt ordentligt. Okay, du tager den, og så tager jeg den. Det virker ikke. Din skyld! Nu. It's but new! Er det ikke den sidste? Det ved jeg ikke. Så er jeg sgu klar en hel en. Vi følger ned, langt ned. Hvor er du? Her er du. Jeg kom først ned. Du vejer garanteret også mere, så. Det er fordi, jeg er mere muslim. Hashtag YOLO. Fanden? Det er den her, jeg hader dig. Det er det ikke den sidste? Jo. Sådan der. Kom nu, din god. Det mener du ikke? Okay, vi begge to skal bruge her. Hvor er du? Der. Skal på den anden side, okay? Skal Og så skal du trykke... Der er et håndtag lige ved siden af. Nej, på den anden side. Okay. Og der. 3, 2, 1. Nu! Skynd dig. Nå, man skal skyde. Okay. 3, 2, 1. Nu. Boom! Sådan. Hvorfor skyder du ikke bare på den her væg, Brandur? Det er fandme væk. Det er faktisk en væg lige ved siden. Okay, flyt nu dit fucking klamme æslehoved. Her er vi her, disken. Oh yeah! Nu skal vi se porno. Hvad fanden er det her? Der er mange koder. Hvad fanden står der? Interning. Hvad fanden? Hvad fuck er det? Hvad sker der her? Jeg kan ikke komme op. Kommer hjem der, så... Hvad? Der er bare bil. Hvad fanden skal vi? Ja, What the fuck? Jeg tror ikke, vi måtte vente der. Okay, tak fordi I er så med. Ses næste gang. Vi kommer sikkert til at lave et nummer 2. Der spiller vi World 2, så ses.